Goddag, sammen med en sådan video, og i dag, der skal I se lidt mere fra mig fra webudvikling. I dag der skal vi vise jer, hvordan I får en Myrden en gunpack. En gunpack, så du får våben, eller ikke våben, så du får skins til dine våben indgame, hvis de serveren ikke har lagt ind. Så er der også noget gun sound, som jeg også har lagt ind på Mifaweb, men det viser jeg ikke lige nu. Det du gør, det er, at jeg lægger et link til Myrdens Discord, fordi 100% skud til ham. Lægger jeg i beskrivelsen, og så lægger jeg et link til den her. Og så det I gør, ikke? Det er at I finder hvor I har lagt jeres guitar af. Det har jeg gjort herinde. Så går I ind i x64 audio SFX, og så det I gør, eller det er faktisk ikke der, venlig husker. I går derind, og så går I ind i update x64 data eller DLC packs. Så finder I den der hedder den her, som den hedder, ikke? Patch day 8ng, ikke? Går I herind, så går I herind, så trækker jeg bare den her over her. Og det gør så, at I får det, og så skal I bare logge ind på 5, og så har I det. Tak fordi I så med, og vi ses. Hej.